Jeg synes, det er fint at arrangere sådan noget. Vi har brug for viden om det her og diskutere emnet. Hvad synes du om, at My Lost Story har valgt at formidle projektet som en webserie? Det synes jeg er fint, sådan så at alle kan få lov til at kigge med, sådan så viden ikke bare bliver gemt væk inde bag murene.